WelfareTech er en markedsdrevet klynge for sundheds- og velfærdsteknologi, som udvikler forretning og skaber innovation via samarbejde mellem virksomheder, offentlige parter og vidensinstitutioner inden for social- og sundhedsområdet. Klyngens rolle, det er egentlig både at have lidt en viden om, hvor bevæger det danske samfund sig hen, hvor bevæger det danske sundhedssystem sig hen, hvad er det for nogle udfordringer, man har, hvad er det for nogle løsninger, man rigtig gerne vil se i fremtiden, men også at vide, hvad foregår der internationalt, hvor har vi nogle hotspots henne, hvor har vi noget ny teknologi, som kunne være relevant for at sikre, at det vi arbejder med på innovationsniveau er helt oppe i front i forhold til, hvad der sker internationalt. WelfareTech arrangerer både store netværksarrangementer for medikovirksomheder, forskere og sundhedsmyndigheder og arbejder for at koble viden på tværs af grænserne for at drive udviklingen inden for sundhedsteknologi fremad. Den rolle, der hedder matchmaking, altså at matche folk enten til nogle konsortier, hvor de udvikler nogle produkter eller nogle services eller et eller andet, eller matche samarbejdspartnere sammen, eller en virksomhed til en forsker, eller en forsker til nogle virksomheder, eller altså det kører hele tiden. Det er sådan en helt grundlæggende ting, vi gør. Som klyngeorganisation gør WelfareTech flittig brug af Enterprise Europe Network og Cluster Excellence Danmark, der er netværksorganisation for klyngerne. Cluster Excellence Danmark, de leverer viden. De leverer viden om, hvordan at vi kan blive så dygtige som overhovedet muligt. Enterprise Europe Network, dem bruger vi til flere forskellige ting. Det ene, det er, når vi har nogle meget store konferencer, som internationale konferencer, hvor vi forventer over 500 deltagere, så vil vi typisk samarbejde med dem omkring matchmaking. Og derudover har de nogle faglige netværk i Europa, så de kan faktisk også markedsføre de events, hvor de her matchmaking finder sted, og kan nå rigtig langt ud i Europa med markedsføring af viden. De har kontakt meget bredt ud i verden, og de leverer kontakter ind til vores klynge og sørger for, at vi får nogle helt specifikke match. For eksempel kunne det være et projektkonsortie, der søger en partner, der har nogle meget, meget specifikke egenskaber, hvad enten det er en virksomhed eller en forsker, eller hvad det kunne være. Så sender de den i vores retning og spørger, kender I nogen, der matcher på den her beskrivelse? Og så plejer vi at kunne levere nogle match der, sådan at nogen fra vores økosystem kommer med i nogle internationale projektansøgninger. Enterprise Europe Network og klyngerne, de supplerer faktisk hinanden rigtig fint, fordi Enterprise Europe Network har et enormt stærkt netværk, som efterhånden er ved at brede sig til hele verden, hvor klyngerne har en meget, meget dyb forståelse af, hvad der foregår rent fagligt, og hvem der har hvilke kompetencer i deres egne økosystem.